Forestil dig en verden, hvor kun sorg og kulde hersker i december. Sådan var det for mange år siden. Det sørgede den onde blå nisse i sin for. Men en dag kæmpede en ung nisse imod og vandt over i sin. Lige siden har vi haft den varme og kærlige jul i december, og den unge nisse, der vandt over i sin, kender vi nu som julemanden. Men for 3 år siden flygtede Isin fra julemandens varetægt, og julen er i fare. Derfor bliver tusindvis af nisser sendt ud i hele verden hver jul. De skal lede efter Isin og afholde ham fra at ødelægge julen og give os en blå jul. Yes boys, så er det blevet den 1. december igen, and you know the drill. Led efter alt, der er mistænkeligt og blot, så ikke Isin ødelægger julen. Kommandocentral. Jeg er landet og leder efter blå spor fra Isin. Kommandocentral. Umiddelbart ikke noget at melde tilbage. Okay, det er din tur. Ja, er du klar? Ja, Højre hånd på blå. højre hånd, blå, så er det min tur. Kommandocentral. Der er 2 fyre i en lejlighed. Meget mistænksomt. De taler blot. Venstre fod på blå. Så skal du være den nye blå. Det er den her over, Så skal den herover. Ja, du skal. Venstre hånd på blå. Venstre hånd på blå. Der foregår noget meget mukkens dernede. Kom ind, Nisse. Du er nødt til at gøre noget ved det. Undersøg straks sagen nærmere. Okay, overvåg lejligheden i nat, og undersøg det nærmere i morgen tidlig. Modtaget. Venstre hånd på blå. Okay, og så er mig, der skal... For fanden. Traditionen tro. Den traditionsrige december twister. Ja. 1. december. Så er julen skudt i gang. Så er julen skudt i gang. Det skal sgu nok blive en god jul. Ja, det tror jeg også. Det tror jeg ikke, Rigtig god jul. Hvad med, at vi skyder december i gang med at lave noget risengrød? Risengrød? Ja. Det er en helt vildt god idé. Det var godt nok spændende, hva'? Ja, hvad tror du nissen skal lave? Det er et godt spørgsmål. Og hvad gemmer de der drenge på? Ja, det ved vi jo ikke endnu. Nej, men det kan være, vi ved det i morgen, for der kommer der et nyt afsnit af Blå jul. Der er noget mærkeligt med det der december twister. Ja, hvad sker der for det? Det er en underlig tradition. Mærkeligt noget.